Ja, god aften. Nu skal vi en tur i skoven. Vi skal i Nørreskoven, for det er der Vejle stadion ligger. Vejle møder i aften i Faxe Kondi Ligaen AGF. Taler om en østjysk fodboldklassiker, det må man sige. Men det er også samtidig to hold, der har haft sådan en lidt vanskelig sæson, Christian. Jeg må sige, at både Vejle og AGF har haft en skuffende sæson. Og det er der selvfølgelig forskellige årsager til. Vejle har som sædvanligt spillet ganske udmærket fodbold, men har været en smule ineffektiv. De har haft nogle af deres angribere skadet. Dan Jong er skadet. Fransen er skadet nu. Dan Jong med igen for første gang. AGF har vel nok skuffet mest, også på grund af utrolig mange skader. Men det man kan sige, vi kan godt risikere at få en god kamp i aften, fordi AGF har spillet godt de sidste par gange efter nogle af deres skadespillere er kommet igen, og Vejle spiller altid godt fodbold, og man kan sige, begge holdene i dag kan lige så godt gå ud og spille for at vinde. Og lad os prøve at tage et kig på, hvordan der omledes stillingen er før aftens kamp. Vi får stillingen på skærmen her, og det man skal notere sig, det er, at der altså ikke er så forfærdeligt langt fra Vejle op til den fjerde plads, der kan give europæisk fodbold, mens AGF altså ligger helt nede omkring en 9. plads, men det er muligt for Vejle. Altså Vejle kan i dag, hvis de vinder i dag, kommer ind i en god stime i de sidste 6 kampe, de synes, man spiller med 18 point, så kan Vejle teoretisk godt nå den fjerde plads, som giver mulighed for at komme i europæisk fodbold. Men det bliver svært, fordi der ligger en meget tæt gruppe. AGF har ingen mulighed for at rykke ned. Burde gå ud og spille her frit på Vejle Stadion, så vi får en tilværdig fodboldskamp. Træneren for Vejle, det er Ole Fritzen. Træneren for AGF, det er Peter Rudbæk. Vi satte den stævne sådan nogenlunde lige midt imellem Vejle og Aarhus i går, nemlig på Aarhus Løvkro. Lars Windfeldt var faktisk næsten ved at blive klar. Det havde vi ikke forventet efter kampen i søndags, men det bliver Jakob Krav, der skal stå i målet. Og det er jeg sådan helt fortrøstningsfuld ved, fordi de 4-5 kampe, han har stået indtil nu, der har vi ikke tabt. Og det har Jakob Lowe, vi heller ikke gør i morgen. Jamen, det er også et oplagt talent. Det er vi godt bekendt med. Så det er da en ganske givet en god afløser. Så må vi jo få ham prøvet af i morgen. Det er det, jeres opgave at gå ud på. Ja, det er rigtigt. Ja. Men altså, vi ved godt, at vi skal ud over stepperne, eller hvad det nu hedder, vi skal frem på banen, fordi det er... det behøver man jo ikke at gøre til nogen hemmelighed, at det er den eneste måde, vi kan spille på. Kan vi ikke komme op på banen og være aggressive, jamen så har vi det svært. Jeg tror også, at der ligger statistikker, de snyder jo lidt, fordi hvis man ser de sidste to kampe, I har spillet, der gør vi jo ligesom I gør, har nogen ude at kigge og altså, spille. Ikke? Altså, der er mit indtryk i hvert fald, at I taber lidt overraskende over, I har følget. Men den kamp, I spiller hjemme mod AaB, der bør jo efter chance at spille og alt muligt andet have vundet den kamp. Jeg spillede faktisk en god kamp hjemme mod AaB. Det viser igen, det er de berømte små marginaler, der gør, om man kører det hjem eller ikke kører det hjem. Og det der med formbarometer, kan man ikke altid bruge til noget. Det tror jeg faktisk ikke, man kan i det her tilfælde. Nej, det kan man ikke i sådan en kamp, fordi der er noget specielt over den østjyske historie. Men altså, det er jo heller ikke nogen hemmelighed, at vi har haft afslutningsproblemer. Og vi forsøger selvfølgelig at udbedre det efter bedste evne. Men det har vi haft... Jeg synes faktisk, vi har spillet bedre end den sidste del af banen tyder på. Mm. Det er lidt de samme ting, vi har haft problemer med. Mange og store chancer, som kun bliver omsat i for få mål. Ikke? Og der er jo ikke andet at gøre, at forsøge at blive dygtigere til det. Nej. Vi tror, at vi skal op og stresse deres bedste del. Der tror vi har nogle muligheder, hvis vi så kan få spillet til at flyde tilstrækkeligt hurtigt. Det er vores mulighed. Det er jo ikke vores mulighed mod AGF og skal til at arbejde med høje bolde frem af banen. Så har vi ikke mange chancer. Men kom op og stress der jeres bedste del. Så vil vi have en mulighed. Og hvis vi får bolden flyttet hurtigt nok rundt. Altså der hvor jeg ser en Vejles styrke, det er helt klart på det tekniske plan. Hvor jeg mener ikke, der er mange hold herhjemme. Hvis der er nogen, der er bedre generelt på første berøring, end Vejle er. Og så synes jeg også fysisk, de er kommet mere efter det de sidste par år.
Så ja, det er faktisk, har jo et flot hold de kampe, hvor det fungerer. Men ligesom du antyder, at hvis vores bagerste bliver presset, så kan man bedre se, om de kan noget. Så det er jo også tilfældet med Vejle. Og det antyder jo igen, at skal man prøve ting af, så er man jo nødt til at have bolden op i de andres forsvarszone. Som det er ja. Men vi ved også godt, at vi er blevet bedre fysisk. Men vi skal jo ikke ud og afgøre kampen på det fysiske plan med AGF. Så klarer vi det jo ikke. Nej, der er vi ikke bange for at tage kampen op i hvert fald. Så vi må bruge de våben, vi har selvfølgelig. Lige præcis. Ja, det vi selvfølgelig også skal, det er at prøve at holde jer længst muligt væk fra de zoner, hvor vi synes, I er mest farlige at mærke, og uden at holde ind på, hvor de er. Ja. Men der har vi jo tænkt os at komme jo. Ja, men det er jo så derfor, det hedder fodboldkamp. Ja, det er rigtigt. Ja. Og der er også stadigvæk et eller andet specielt over de der opgør. Altså, der kommer et eller andet specielt op. Både på den ene og den anden side. Ja, selvfølgelig. Så det bliver af og til nogle specielle ting, der afgør det. Det synes jeg egentlig, det har været, hvis vi tænker tilbage. Det har mange af de kampe, vi har spillet mod hinanden, de har været lige, men det er specielle ting, der har afgjort det. Sidste minutsmål, eller som vi sagde sidste gang, vi var i Vejle, en udvisning meget tidlig og sådan noget. Og det må man bare erkende i topfodbold, specielt måske i lokalopgør, at det er tit bitte små ting. Fordi der er jo ikke, synes jeg, nogen tendens til, at nogen hold bliver spillet ud af banen. Det tror jeg heller ikke, det bliver i morgen. Ja, så er vi det altså, de to trænere. Christian, du var jo engang på banen og proklamerede, at du var Danmarks bedste træner. Tror du nogensinde, Ole Fritzen kunne finde på at sige det samme? Det er en mand, der i hvert fald ikke er kendt for at overdrive det. Man kan altså sige, når man prøver at se Fritzen, så er det rigtigt, det er en mand, der får ord. Men hvis man analyserer det, han har sagt her inden for de sidste 5 minutter, så er der ingen tvivl om, at Vejle vil starte her i dag som lyn og torden. Og helt klart vil spille angrebsfodbold og vil forsøge at overrumle AGF. Men du svarer ikke på den der. Tror du nogensinde, han kunne finde på at sige det, du engang sagde? Nej, jeg tror ikke, at Fritzen er den type, der gør det. Og han har højst sandsynligt heller ikke haft behov for det. Han har måske skabt nogle resultater, hvor det ikke har været nødvendigt for ham at sige. Okay, vi har en reporter på stadion i dag. Det er Jeppe Horskjær. Han har fanget et par af spillerne. Han har fanget Danny Jung, og så har han også fanget Jakob Krag. Pres på AGF's bagerste kæde deroppe. Er det noget for en tankcenter for vores type som dig? Selvfølgelig er det det. Jeg er ikke lige så væver som nogle af de andre angriber og midtbanespillere, men jeg kan godt være med til at lægge et pres, men jeg skal især benyttes den anden vej, når Vejle har bolden. AGF har en reservemålmand i buret i dag. Er det noget, som I har brugt i jeres oplæg? Nej, altså vi strejfede det kort og sagde, at selvfølgelig skal den prøves med nogle lange skud og nogle hjørnespark. Læg lidt pres på ham. Men ellers så er han vel lige så opsat som alle andre på den her bane, og vi regner ikke med, at han dropper de to første bolde. Du må også være meget opsat, jo. Det er jo ikke så tit, vi har set dig i startopstillingen i den sæson her. Det er rigtigt. Det er første gang, jeg optræder på hjemmebane, faktisk. Jeg var med for et par uger siden mod B93 for første gang i 5 måneder, efter en baglårsskade. Så jeg er som en lille dreng før juleaften, det er helt sikkert. Både Peter Rudbæk og Ole Fritzen har sagt lovende ord om dig herinde i optakten til vores udsendelse. Hvornår er du egentlig klar til at komme ind og slå Windfeldt af holdet? Jamen, det er jo den tid, når han stopper, ikke? Så jeg er jo kun 20 år, så jeg har tid nok endnu. Men er du nervøs for din 6. kamp? Jeg kan ikke sige, at jeg er nervøs. Altså, jeg er lidt spændt, ikke? Og det skal man også være, tror jeg. Hvordan tror du, Vejle vil spille jer? Jeg ved ikke, om de vil gå specielt meget til mig, men jeg tror, de spiller spil, som de plejer at være gode til, ikke? Og så må se, hvordan det går. Men Fritzen siger jo, at der skal lægges pres på jeres bagerste kæde. Det må vel give anledning til visse skrubler? Ej, det ved jeg ikke. Nu har jeg jo et par gode folk foran mig, så jeg håber, det går. Okay, tak for det. God kamp. Tak. Ja, altså, Lars Windfeldt er ude af dagens kamp, og det er han, fordi han pådrog sig en lyskeskade i søndagens opgør mod FCK, hvor AGF'erne i øvrigt vandt med 2-1. Men det betyder selvfølgelig en hel del. En rutineret målmand, der er væk, som samtidig er holdets anfører. Ja, det gør det da. Men man må så sige, at Jakob Krag har trods alt stået 5 kampe for AGF og ubesejret. Og selve forsvaret foran ham er jo ikke ændret. Så der er ingen tvivl om, at han vil stå en ganske udmærket kamp igen i dag og glæder sig højst sandsynligt til at spille på Vejle Stadion. Kampen nærmer sig, men inden vi for alvor kaster os ud i den, så skal vi lige gøre en lille pause her fra Vejle Stadion. BT, Danmarks Sportsavis.
Seat Toledo. Kom til åben hus den 15. og 16. maj. Den nye Seat. Tysk grundighed. Spansk temperament. Hallo? Ja. Ja. En gang til? Ja. Hvad? Skal der være kunstmaler? Det er da rart, at en lang samtale ikke koster mere. En halv time til fjernpris om dagen, 13,93 kr. Få mere at vide om Tele Danmarks priser på vores hjemmeside og på tekst-tv side 651. Altså en hver børnefamilies drøm. Nå. Traction control, sideairbags, som vi siger hos Mazda. Klogere end biler normalt er. Ja, og du er virkelig dummere end mænd normalt er. Den er nu klogere end biler normalt er. Traction control, dobbeltlok og justerbart bagsæde. Mazda, biler uden brok. Causido er en ældgammel kultur, som stammer fra Kaukasus. En ny og anderledes gajo med hyben og citron. Gajo til din krops naturlige balance. Nye Monroe Sensor Track støddæmpere sikrer bedre kontakt mellem dæk og vej. Det giver større sikkerhed, når du har mest brug for det. Nye Monroe Sensor Track gør vejen mere sikker. Halløjsa. 2 point på, at hun kører den røde englænder. Yes. Hvad så med dem der? Dem der? De kører i tyskeren eller franskmand. Sikker? Hvad er det for en bil? Octavia. 4 airbags, samme motor som folkevogn. Priser fra 164.998 kr. Er det en Skoda? Åbenbart. Den revolutionerende Braun Oral-B 3D er den eneste elektriske tandbørste, der børster i 3 dimensioner. Ind- og udpulseringen løsner plakken, mens de oscillerende side-til-side bevægelser fejer den væk. Braun Oral-B Plakkontrol 3D børster derfor både dybere og bedre end en almindelig tandbørste. Køb den nu og få et udvidet garantibevis med i prisen. Heste er hele hendes liv, og hun har en drøm. One horse could do it, Gerald. Danny here's got a horse gonna take it straight to the money. Never have to worry about anything again. En hest til Danny i aften kl. 21 her på 3+. BT, Danmarks Sportsavis. Og så er vi ellers tilbage på Vejle Stadion, hvor vi om et lille øjeblik tager fat på det jyske derby mellem Vejle og AGF. Der er ikke så voldsomt mange tilskuere på plads her. Det kan selvfølgelig hænge sammen med, at det er 2 klubber, der ligger henholdsvis nummer 7 og nummer 9 i Faxe Kondi Ligaen. Men omvendt, så tror jeg egentlig, dem, der har ligesom spenderet en aften på det her og spenderet nogle penge i entré, jamen de får formentlig også en ganske underholdende fodboldkamp i og med, at det er 2 hold, der begge har proklameret, at de skal ud og spille offensivt, ud og angribe. Og Christian, det ville jo også være fuldstændig idiotisk. Ja, der er ikke nogen af holdene, der har nogen som helst mulighed for at komme i nedrykningsfare. Og når vi sådan sidder og kigger ud over Vejle Stadion, så er det jo en pragtfuld bane at kigge på. Så. Og Vejle har altid spillet godt fodbold. Jeg synes også, at AGF inden for de sidste par kampe, blandt andet med sejren over FC København, har klaret sig godt. Så derfor tror jeg, at vi får en underholdende kamp. Der er også sket det, uden at komme ind på holdopstillingen så meget, at Vejle får en center forward med igen, som måske kan udnytte nogle af de opspilsmuligheder, som Vejle normalt altid har.
Og mens vi venter på at få spillerne på banen, så kan vi jo lige fortælle, at det var ikke så længe før, man skal til at renovere Vejle Stadion her. Kommunen har netop bevilget omkring 25 millioner kroner, så man kan få stadion sådan lidt mere op på dupperne. Det er jo ikke nogen hemmelighed af klubber som Vejle og AGF, sådan halter lidt efter den absolute top, hvad økonomi angår i Faxe Kondi Ligaen. Men lad os prøve en gang at tage et lille kig, synes jeg i hvert fald, på, hvordan og hvorledes de to hold stiller op denne aften i Vejle. Vi starter med hjemmeholdet helt naturligt. De 11, som Ole Fritzen har valgt skal starte, har vi her. Og de kan så passende blive spredt ud i en regulær 4-4-2-formation med to mand på toppen. Nemlig nummer 20 Kasper Dalgas og så nummer 9 Danny Jung, der blot spiller sin anden kamp i foråret, har været skadet i baglåret. Det var en skade, han pådrog sig i optakten til sæsonen, og han har i øvrigt kun spillet 72 minutter i en kamp mod B93 klubben, som han forresten var udlejet til i dele af forrige sæson, var det vel. AGF's holdopstilling har vi her, og der er flere interessante ting at bemærke. Eksempelvis at Gunnar Lind har fået plads med nummer 18 ude på venstrebak-positionen. Han har sådan været lidt ude i kulden, kan man sige, og har mest været benyttet som marginalspiller. Men hans tilbagekomst på holdet hænger sammen med, at John Jensen er blevet skadet, og derfor rykker Dennis Sim over som højreback. Sim har hidtil optrådt som venstreforsvarer. Og profiler er der også på de to hold. Ikke mindst hos Vejle med målmanden Erik Bøje i spidsen. En virkelig rutineret herre, der har meget, meget stor betydning, og som er meget, meget konstant i sine præstationer. Spørgsmålet er, om hans kollega i den modsatte ende, Jakob Krag her, kan være lige så konstant. Det er nok tvivlsomt. Han er kun 20 år gammel og har spillet 5 kampe hidtil på første hold, når Lars Windfeldt har enten været skadet eller har haft karantæne. Så har vi Jesper Mikkelsen, en pragtfuld teknisk type, der ligger og huserer som venstre ving nærmest. AGF, de har i den grad i øjeblikket Anders Bjerg og stole på. Han spiller fremragende, spillede en eminent kamp i søndags mod FC København på den centrale midtbane. Alex Nørlund kommer til at ligge for Vejle ude i højre midtbaneside også. Han har haft et godt forår i øvrigt med 3 scoringer. Og endelig så er det værd at notere sig, at Kenneth Christiansen nu spiller for AGF. Og de hidtidige kampe, han har spillet siden klubskiftet fra B93, der har han virkelig leveret varen. Vejle-spillerne, hjemmeholdet er altså på vej ind med Henrik Risum i klædt anførerpind. Risum har fået det anførerpind permanent. Dan Sørensen, den mand, der var anfører tidligere, jamen han har simpelthen afgivet anførerpindet, fordi han ikke er med som stamspiller længere. Og det må man sige, det er en modbeslutning at sige, jeg vil ikke være anfører mere. Ja, men man kan jo ikke være anfører på et fodboldhold, hvis man ikke er stensikker i startopstillingen hele tiden. Altså man vælger sin anfører som regel før sæsonen, og der vælger man jo helt klart en af de spillere, der for det første er profil på holdet, og så stensikker på at spille hver gang. Og de gange, hvor Dan Sørensen har siddet ude på bænken, og det er relativt mange gange her i foråret, der har det jo været Henrik Risum, der har haft bindet, så det er helt naturligt, det er ham, der går ind og tager over. Jeg glæder mig meget til at se Kenneth Christiansen, som er skiftet for 93 for cirka 3 kampe siden. Og nu har jeg ikke set AGF spille, mens han har været med, men til gengæld har jeg læst, og han har spillet rimelig godt og givet AGF's hold en lidt større dimension. Og noget af det, man især skal lægge mærke til omkring Kenneth Christiansen, det er, at han sparker nogle livsfarlige hjørnespark. Han har det der evne til at kunne sparke særdeles hårdt, og alligevel få bolden til at dykke, så den ikke bare futter over til modsatte side. Han er virkelig godt kørende. Jeg var meget, meget imponeret af ham i søndags mod FCK, hvor han også gik ind og udfordrede, driblede helt vildt, og det gjorde det også noget af det, som Peter Rudberg, træneren, har sagt. Du kan ikke drible for meget. Jamen, der er ingen tvivl om, at Kenneth er kommet over til en klub nu, hvor de mener, vinder mere, end de taber. Og det giver jo selvtillid. Ikke nok med, at han sparker nogle gode hjørnespark, han sparker også nogle gode frispark. Og der er trukket løgn dernede. Det har kampens dommer Claus Bo Larsen sørget for. Og der skal lige byttes banehalvdel. AGF vælger at starte med vinden i ryggen. Der er en ganske pæn vind på langs af banen. Det er der næsten hver eneste gang, vi er ude, Christian. Jo, jeg tror ikke kun det er vinden. Der er mange gange det, at når man kommer ind på sådan en fodboldstadion som her, så løber hjemmeholdet altid ned på den banehalvdel, de er vant til at spille fra en første kamp. Og der er en lille smule overtro i det. Og der kan modstanderne godt drille en lille smule, hvis man vinder løgtrækning. Så vi bygger banehalvdel bare for at få et lille gevinst der. Og AGF'erne kommer i øvrigt til at angribe ned mod den ende, hvor deres medrejsende supportere har taget opstillingen nede i venstre hjørne, hvis man forestiller sig det på fjernsynsskærmen. Men det er Vejle, der får lov at have første boldberøring, Danny Jung og Kasper Dalgas, nummer 20 på ryggen, altså de to angribere hos Vejle. Det har ikke været alle kampe, Vejle har spillet med 2 mand helt i front, og det gør man altså i dag i bestræbelserne på at skabe
eller får scoret de mål, som man ikke har formået de sidste par kampe. I karrieren anfører i dag for Lars Windfeldt hos AGF er Torben Piknik. Her er der Alex Nørlund, der ligger i højre midtbaneside. Og det er Olaf Ure Christiansson, der er tilbage efter karantæne, blev udvist i kampen mod Viborg. Ligger som defensiv kraft i venstre side af midtbanen, Olaf Ure Christiansson. Dalgas tilbage til Alex Nørlund. Udmærket detalje her. Piknik står i vejen. Det hele giver målspark til AGF'erne. Mikael Nonbo i billedet. Det var ham, der scorede endnu en gang, kan man næsten sige. I opgøret mod FCK i søndags. Et brav af et langskud. Og så endnu en gang, så det bliver han også gjort i den første kamp i foråret mod FC København. Danny Jung, Nørlund, godt løb derfra, Kalle Fasius, men lige så godt af Mads Riber. Jesper Jung, god aflevering der, og der kommer Jakob Krag fornuftigt ud, og snupper den for snuden af Jesper Mikkelsen her. Ja, man kan sige, at Vejle har startet meget dristigt. De, som du sagde før, de vil lægge med to mand i top, men de vil også forsøge at få begge deres kantspillere, Jesper Mikkelsen og Alex Nørlund, med op, så de vil, når de har bolden, vil de være fire mand på top. Nonbo med gode skud, bare ikke i denne omværing. AGF'erne kører en lidt anden formation, som man et efter temperament kan kalde en 4-3-3-2-1 eller 4-3-3. Det kan blive 4-5-1, det kan også blive 4-3-3. Og kampens bedste spiller, 90-50, 2x33, med onside-spil på højkant. For dem, der vælger at deltage. Det er Anders Bjerre. Den spillet skal stoppes, mener Claus Bo Larsen. Nonbo har fået et alvorligt skrub. Det er ikke normalt en spillertype, der bliver liggende unødvendigt på banen, Mikael Nonbo. Og skulle han ikke være i stand til at køre videre, så er det formentlig rart for AGF'erne, at de har Johnny Mølby på reservebænken. Mølby, der er tilbage efter en fiberskade. Rejser sig op og spiller formentlig videre. Det kan Nørnbo. En glidende takling med Jesper Jung, Vejles svenske midtbanespiller, og forårsager spilstoppet. Der går lidt. Det er puffet i ryggen af Kalle Fasius. Det er jo helt klart en styrkelse af AGF's hold, at Torben Piknik er kommet tilbage. Det gør, at man har kunnet frigøre Anders Bjerre, så Anders Bjerre kommer op på midten og er en stor spilfordeler for AGF. Gunnar Lind forsøger ikke rigtig at ramme nogen. Ja, det gør han formentlig, men det lykkes under ingen omstændigheder ud over at ramme Erik Bøjes hænder. Danne Jung har en af sine styrker i lige præcis hovedspillet. Der er vi ham igen. Nørlund til Jung. Godt opfattet, det er Alex Nørlund. Afleverer til Kasper Dahl. Der sætter lige Christiansen af. Og bliver rykket mod nærmeste stolpe. Og godt på ud af 20-årige Jakob Krag. Dejlig indlæg ellers. Vi ser fra Kasper Dalgas. Også en dejlig redning af så unge målmand, og det er sådan noget, der skal til. Han er selvfølgelig en lille smule nervøs inden kampen, og får så lov til sin første redning og får rigtig fat i bolden. Godt gå ud af så unge målmand. Vi så indlægget endnu en gang, så registrerer jeg Jesper Jung på
nummer 6 hos, måske nummer 5 hos Vejle, fik en lille henstilling af Claus Bo Larsen. Og så Jung, der for lidt siden nedlagde Michael Nonbo. Fik en henstilling om at lige dæmpe sig en lille smule. Jesper Mikkelsen bliver taklet undervejs. Og Dennis Sien. Ham, der får den der. Nonbo uden adresse. Det er også frisk at se AGF. Vi har jo set nogle kampe, hvor AGF har spillet med alene med Bo Nielsen på top. Nu er det så meningen her, at Kenneth Christiansen skal komme i højre side, og Mads Jørgensen skal komme i venstre side. Så når AGF er i boldbesiddelse, så har man i hvert fald tre mand fremme, og så Anders Bjerg lige bagi. Og hånd på, men ikke dømt imod Kalle Fasius. Så effektfuldt det, Mads Jørgensen leverede der. Debuterede i september 97 for AGF, Jakob Krag. Kamp mod AB og så hans 6. kamp i Faxe Kondi Ligaen. Kenneth Christiansen, god tæmning i øvrigt. En relativt svær bold over for Peter Christiansen. Og der var en albue. Peter Christiansen mod Kenneth Christiansen. Og der bliver øjeblikket registreret af linjedommeren. Den er kommer en albue i brystet, ikke i ansigtet. Teknisk er han en meget, meget stærk spiller, Kenneth Christiansen. Spændende type. Nu vil han tage frispark, og formentlig kan vi allerede her få lejlighed til at se, hvordan han... Ja, det bliver nok et skuespark. Det bliver ikke sådan en, som du snakkede om før. Den bliver... Ja, det gør det så alligevel. Det gør det, alligevel. Det gør det. Det er frækt at sparke på mål derfra. Han er lige ved at overraske Bøje. Han har nok også lidt i tankerne, Kenneth Christiansen. Der er en god vind fra den distance. Jens Søgsen. Vi runder Nonbo. Den er Alex Nørlund. Godt sat ind, den takling af Torben Pignik. Fasius med frispark. Jeg tror, vi vil komme til at se mange dueller mellem Kalle Fasius og Anders Bjerge her. Den er lige voldsom nok, måske. Fasius er altid en mand, der et eller andet sted er i centrum, når han skal udkæmpe dueller på midten. På godt og ondt. Det er jo typen, hans spilstil ligger sådan, og det gør Anders Bjerg på den dags skyld også, så der vil blive mange kampe der. Kenneth Christiansen igen. Forsøgte at ramme Anders Bjerg. Det kommer alligevel hen til ham. Der var han ikke helt klar, og Risum sender væk. Der er kun to. I virkeligheden, der tilbyder sig AGF'erne, Anders Bjerre og Mads Jørgensen, og det er måske lidt for lidt, hvis man skal ramme nogen på det indkast her. Deroppe ligger Danny Jung. Det er Sim. Giver indkast. Ja, så vil vi se et langt indkast, hvor Peter Christiansen vil forsøge at kaste efter Danny Jong. Danny Jong med nummer 9. Og det bliver det så. Jo, det bliver det. Jong forlænger. Og igen Piknik. Der hælder væk. Kontramulighed måske til AGF'erne. Kommer her. Mads Jørgensen, der er mange, der er 4 AGF'er i fremløb her. Godt sat af, for de sat Scholz af, og godt indlæg. Kæmpe mulighed. Flot kontraangreb. AGF'erne og Nonbo er manden, der misbruger. Kampens bedste mulighed lige omkring det 10. minut altså. Rigtig lang dribletur for Mads Jørgensen, som kommer ind, hvor Nonbo lige kommer foran Bøje, men desværre ikke på mål.
lillebror til Martin Jørgensen, som de fleste nok ved. Mads Jørgensen var chanceskaberen. Vi så også et AGF-hold, der kastede mange frem i kontraangreb. Her ser vi Jesper Mikkelsen i en individuel tur. Man godt kunne ønske sig at udløse advarsel til Olof Aage Christiansen. Jesper Mikkelsen, der i øvrigt har været i Hopla gennem det meste af forsæsonen med i alle fire måler. Det er ikke så ringe for en midtbanespiller. Alex Nørlund er mand med frisparket. Der mod Dalgas. Den nærmarkeres af Mads Riber. Kom Jesper! Og løb der fra Alex Nørlund. Modtager bolden fra Risum. Igen ser vi betydningen af Torben Piknik. Jeg kan ikke sige, at begge hold er startet rimelig frisk. Der er ikke noget med, det ene hold bliver stående nede og venter på, at de andre kommer. Lige så snart de er i boldbesiddelse, så vil begge hold gerne angribe. Så der er der håb om, at vi får en velspillet kamp. Når man kigger på, hvor meget de satser på vingspillet, begge mandskaber, så er der vel også i virkeligheden håb om, at vi snart får et mål. Nonbo trykker af. Afslutning for Nonbo inden for 2,5 minut. Ikke helt farligt omkring Erik Bøje, trods alt. Piknik mister et skridt, derfor Danny Jung ind mod Dalgas. Koldt blodet fra Dennis Siem til Jakob Krag. Spilophold, fordi Kasper Dalgas tror jeg løb efter Jakob Krag, målmanden. Meget, meget stor mulighed endnu en gang for gengivet. Og Dalgas uden for billedet får en lille henstilling nu af Claus Bo Larsen. Han tager sin tid og får taget en sølvmålsparer. Ja, nu er det så selvfølgelig frispark. Jeg synes, at dommeren har markeret sig rimelig nok. Nu er vi klar over, hvem han er. Han er også glad til. Det er jo... gælder om at få bolden i spil så hurtigt som muligt, så der sker noget på banen. Bo Nielsen. Får ikke få det til at ske noget nede på banen der. Og i stedet god aflevering fra Fasius over til Jesper Mikkelsen. Dan Jung løber, men løber den gale vej. Derovre Kenneth Christiansen. Og også Peter Christiansen denne gang med rene midler. Jesper Mikkelsen, Dalgas rykker. Og Danny Jung arbejder godt. Og der er frisparen efter Claus Bo Larsens opfattelse. Der synes jeg egentlig, at han bare er på jagt efter den løse mulighed. Jeg er ikke sikker på, at han gør noget ulovligt, Danny Jung. Lad os prøve at se. Nej, det er faktisk omvendt. Ja. Det er jo som hvilken position dommeren står i, ikke? Og siger, han er meget godt fat, ja. I øvrigt. Der er jo nogle spillere, der spiller med skridtbeskytter, men det er ofte det... målmænd. Ja. Det er vist de færreste i dansk fodbold. Men i udlandsk fodbold er det meget normalt. Og så er det nu, at Claus Bo Larsen, dommeren, skal passe på. Han er ikke mister grebet. Det er det igen der. Jamen, der kan man se, ikke? Nu sker der det, at han har haft lidt mystiske kendelser og lade nogle episoder fortsætte. Og så sker der det, så siger spilleren, at det er godt nok det her. Den går udmærket, og så bliver der gået til den. Som her. Herretakling med Fasius og Mads Jørgensen med sidstnævnte som vinder. Fasius rokker sig kraftigt til Claus Bo Larsen.
Jo, men hvis dommeren er lidt ved, og jeg synes vildt, at han her har lavet nogle ting passere, og nogle gange har han dømt forkert. Og der var der jo ikke frispark. Nej, og det giver en vis irritation hos spillerne. Og så kommer man ind, og så bliver man lidt tosset, så slås man lidt mere, og så kan dommeren få meget svært ved at styre kampen, hvis han ikke sætter det på plads nu. Og man skal jo ikke glemme, at det er jo trods alt et dysk topopgør. Det er to meget traditionelle klubber, som har mødt hinanden utrolig mange gange. Og som i øvrigt næsten altid spiller meget tætte kampe. Ja, hvis du ser statistikken, så ser det nogenlunde lige ud. Den kender du bedre end mig. Hey. Nå, men jeg mener, det er 26 gange Vejle har vundet, 27 gange har AGF vundet, og så er der en 19 uger gjort noget i den stil. Så det er tætte kampe. Der ser jeg alligevel til Rizum. Så Nolland med for dem tilbage. Og Jørgen Spark til Vejlenseren. Så vil der komme et enerskuende Jørgen Spark for Peter Christiansen. Og der skal man passe lidt på Danny Young derinde. Målmand Jakob Krag. Anders Bjerre får hættet væk. Dalgas der forsøgte, og efterfølgende Alex Nørlund. En god underholdning, synes jeg, ja. De første 17 minutter af kampen. Burde også kunne underholde begge hold. Begge hold har kun tegn at spille for. Sønsen, der finder Danny Jung. Den aflevering ligger ikke godt nok fra Jung til Nørlund. Fasius, der han afleveringen, får den der. Og Nørlund. Hey. Det er ikke bare bliver puffet om kulden, det er Alex Nørlund. Er Gunnar Lind klumpet i hvert fald alene at gøre sådan noget. Og det kan meget, meget nemt udløse strafspark. Det burde det gøre. Altså, for vi forhåbentlig ser det i slow, og han kører ham jo hele vejen ud over banen. Og dommeren står 10 meter væk. Lina, ja, det kan godt være, det bliver begået udenfor. Nej, det gør det ikke. Det gør det ikke, men han kommer ud. Gunnar Lind er forrutineret. Det er jo sådan noget inde i, hvad man også kalder det, kriminelle felt. Mand, der spiller sin kamp nummer 179 for AGF. Burde i hvert fald ikke gøre sig noget der. Gunnar Lind er jo for nylig fik besked om, at han ikke får forlænget sin kontrakt, der udløber til sommer. Til nytår er Gunnar Lind er færdig som AGF'er. Og vi har korrigeret. Kenneth Christiansen. Fikst. Først en dribling og så en tunnel. Og lige så fikst. Anders Bjerre. Ja. Offside. Mads Jørgensen. Har ikke scoret i den her sæson, Mads Jørgensen, men jeg synes alligevel, de kampe, jeg har set med AGF på det seneste, virker som om han er ved at finde den stabilitet, der også er vigtig. Det er nogle spillere, som er i udvikling, og som bliver bedre fra kamp til kamp. Ikke særlig sikkert. Det vi ser fra Ken Scholz. Spørgpasningen til Jan Sønsen. Får en ny mulighed. Mere fart på den.
førende fodboldprogram, Onside på TV3, søndag aften kl. 19. Reportager fra hele Molevind. Meget fin bevægelse, synes jeg, i Vejle midtbanen. Sådan har det været de første 20 minutter. Men har vi også set et AGF-forsvar med meget stor autoritet, når det virkelig galt. Mads Jørgensen bliver spærret vejen, og frispark begået af Kent Scholz. Man må sige, at de første 20 minutter, der har Vejle i hvert fald fuldt Fritzens oplæg ved at spille hurtigt og være bevægelige. Men de har stadigvæk ikke været til nogen afslutninger, og det har altså været Vejles svaghed det meste af foråret her. Med den lange aflevering fra Anders Bjerg. Rigsum fik hættet. Og det er over Mads Jørgensen. Koldblodet af Kalifatius. Nu må der også et langt indkast, hvor man vil forsøge at kaste efter Anders Bjerg, der skal vippe den videre. Og det kræver, at de to AGF'er bag Anders kommer tættere på ham. Ja, i hvert fald Kenneth Christiansen kommet. Nu er han så næsten kommet for tæt på. Så jeg får fat på afleveringen. God takling, Nonbo. Og lige så god takling af Jesper Jung. Brunelsen. Hårdt markeret af Kent Scholz. Dækker den godt. Nu er det ufarligt. Det er jo tredje gang i sæsonen, at de to klubber mødes. Sidst de spillede her på Vejle Stadion 3-0 til hjemmeholdet. Og der blev Lars Windfeldt vist ud. Og så blev det 1-1 på Aarhus Stadion her i foråret. Men her igen situationen. Det er et rimelig stort strafbank, synes jeg. Men jeg synes, han har haft et par mystiske kendelser. Mikkelsen er nede at ligge. Og det blæser en pelikan her. Heroppe gør det i hvert fald. Op på ny af Kalifatius. Fasius har været meget disciplineret i sine dueller. Anders Bjerre har fulgt ham trofast. Kasper Dagas hætter den til Danny Jung. Kæmpe mulighed til Vejle, hvis han afslutter nu. Og det gør han. Der er en lille smule tøvende der, Danny Jung, synes jeg. Meget, meget stor. Danny Jung har to chancer på den der. Han kan sparke hårdt, eller han kan forsøge at loppe den. Han vælger den sidste mulighed, men mangler så lige at få den over Jakob Krav. Man må sige, at nogen målmand for AGF er kommet godt i gang. Jørgens Bak og Peter Christiansen på vej. De har lagt bolden yderligere til rette. De... Der har vi det igen, en bagatell, ikke? Det drejer sig om at få bolden i spil, så folk kan få det underhåndet fodbold. Det gør godt, det hjørne. Nonbo har haft for hættet, og derfor en nyt hjørnespark til hjemmeholdet. Få lidt plads til sig selv. Gik ud over Sydbank.
Jo, det er noget, der kan blive farligt. Han ikke rammer Kasper Dalgas. Bo Nielsen får den fra Kenneth Christiansen, men det ser ud som om, at Vejleforsvaret laver godt tilbageløb her. Gunnar Lind. Godt spillet af ham. Sat angrebet med en god screening og fik den fra Bo Nielsen igen. Her er det Kenneth Christiansen, der har fået bolden. Som om, at Vejle-spillerne har gået lidt i stå, bevæger sig ikke nær så meget, derfor bliver det svært for dem at spille hurtigt. Og de skal spille hurtigt for at komme rundt om AGF-forsvaret. Ja, det betyder, at aarhusianerne rent fysisk er bedre kørende end Vejle. Og dermed skal de nok også holde sig fra nærkampene og netop forhindre dem ved at køre tempoet op. Det islandske aflevering, vi så der. Og der får Christiansen. Men det må være dejligt for en spiller som Bo Nielsen, som for de kampe, jeg har set AGF spille i år, har ligget mere eller mindre alene på top. Nu har han da nogen at spille sammen med, Anders Bjerg kommer meget op og støtter ham også. Og Bjerg har jo også den evne til at fortsætte sin løb helt ind i feltet. Ja, Bjerg kommer næsten helt op og spiller frontspiller, når han er fremad. Begge hold sparker en lille smule for meget fodbold lige nu. Sådan. Kasper Dalgas. Jesper Mikkelsen ligger meget fri derude i venstre her. Og så skal han ind og udfordre denne scene. Det gør han ikke. Finder afsted for Kasper Dalgas. Får ikke rigtig ramt på Dalgas. Det så vi et dejligt Vejleangreb, ikke? 3-4 kombinationer i højre side. Lynhurtigt skift til venstre side af det indlæg, som er lige ved at give et mål her. Hvis han rammer det. Sådan skal Vejle spille. Og det kan de. Og Vejle-træner Ole Fritzen. Spørgsmålet, om han er 100% tilfreds. Dog altså efter. Helt klart. De tre point i dag. Noget noget fortsat, når vi runder snart den halve time. Godt lavet der. Jesper Mikkelsen mand. Korrekt offside. Mod Danny Jung. Vi sidder godt for det. Der er lige, han er lige en halv meter foran. Nørlund. Et kvikke fodskifte, som jeg også ser her. Finder Jesper Mikkelsen. Han er lige at gå ind og udfordre lidt mere. Her gør han det. Jeg ved, han kan. Sådan en misforståelse mellem Mikkelsen og Jesper Jung. Og lidt. Så kommer der mange AGF'ere stormende. Her blandt Kenneth Christiansen. 3 mod 4 situation.
Det mod Bo Nielsen. Den er ikke bøje. Lidt i valgstedet, den lever endnu. Mads Jørgensen. Han skal prøve den der. Farlig på kontra igen. Jo, men man må sige, at Kenny Christiansen har givet en ekstra dimension for AGF's hold. Han er utrolig hurtig i sit løb, og lige så snart de slår kontra, kommer han hurtigt med frem. Og så lægger han på dejlig bold ind her. En lille smule mere koldblodighed måske for Mads Jørgensen. Men omvendt handler det selvfølgelig om at trykke af, inden Erik Bøjer ligesom har fundet sin position igen. Der har vi en sjov situation, ikke? De går op og hætter mod hinanden, og der er ikke det store frispark. Bolden falder ned til en AGF, men så dømmer man frispark til AGF. Hvis man nu lader spillet fortsætte, så har man langt mere mulighed for at få spillet til at flyde. Og det burde dommeren godt kunne se. Og her, forsvarsfejl her. Jesper Jung, der lever. Øj, det er sådan. Christiansson. Lever på jagt efter sin første scoring nogensinde. For AGF i sin kamp nummer 31 og holder den flot nede med venstre. Men det er måske rigtigt, som de to træner sagde inden kampen, at de her kampe plejer at ende med sådan nogle mystiske nogle, hvor et af holdene laver en fejl, og så vinder man 1-0. Måske et par mål, der fører AGF'erne. Det er altså ikke skud, der har ramt målet alle sammen. Fasius. Ideen er god. Over mod Jesper Mikkelsen. Han er hurtigt op. Meget hurtigt endda. Han er lige ved at blive fanget på det gale ben. Der er krav. Jeg tror, den rammer en Vejle-spiller på vejen derhen, efter han sparer den. Får vi se her. Formentlig Mads Riber. Den lige er i berøring med undervejs. Nielsen. Det er som om, at Vejle er vågnet op igen efter en lille dvaleperiode. Fra Mikkels med indlæg. Godt arbejde af Danny Jung. Kasper Dalgas, en usvigelig sikker skytte, kan vi roligt fastslå. Det er ikke fordi Picknick gør det bevidst, men hvis den ikke rammer hans arm, så bliver Dan Jong spillet helt fri. Han får en advarsel lige til gift. Så er det tydeligt her. Et toer, hvor spørgsmålet om den er indenfor jo. Det kan man diskutere, men han stikker hånden ud. Ja, det ser sådan ud. Men jeg mindes ikke, at Kasper Dalgas har misbrugt et af slagsen. Og han gør det her 1-0 til Vejle. Han var egentlig godt ude efter den målmanden Jakob Krav. Og meget, meget tæt på at få afværet. Han går til den rigtige side, men tager han så er det jo helt lidt en fag, eller nu lige under maven på ham. Er det egentlig foråret? Han nu scoret 4 gange fra 11 meter pletten. Kasper Dalgas. Han lå lige under. Det er synd. Så er helt naturligt i går. VB Magde, så får han 1-0 ved nummer 20, Kasper. Men
synes egentlig kun, at han har brændt en enkelt gang et straffespark. Hvis jeg ikke husker meget galt, var det forrige sæson på Aalborg Stadion, men det, så er han en af de mest sikre fra distancen i Fangsekondi-ligaen, som det jo hedder. Der må ikke fyres knaldfyrværkeri af, det er sagt på Vejle Stadion. Det må der jo sådan set ikke nogen steder. Det sker alligevel en gang imellem. Nu skulle Vejle være i stand til at holde føringen, og så sikre sig de tre point til. Det betyder, at de i hvert fald frem til på søndag kommer på femtepladsen. Og så skubber den anden FCK ned. Her er det Kenneth Christiansen med et godt skud, som Mark Bøje fornuftigt vælger at bokse. Livlig kamp. Ja, nu sker der noget, og det har kun gjort kampen bedre, at Vejle kom foran. Dejlig spark af Kenneth. Jeg synes, Kenneth har været frisk kul på AGF's hold. Jeg synes helt til, at begge hold har spillet meget godt op til de kom op i de to strafbare felt. Og så er det ligesom om den sidste aflevering for begge hold har været en lille smule ukoncentreret, eller i hvert fald ikke præcis nok. Christiansen. Ja, nu har vi rost hans hjørnespark. Mads Jørgensen mister balancen. Mads Jørgensen, der altså ligger nærmest venstreangriber, men han foretrækker sig selv at kunne få lov at bestemme. Det er selvfølgelig Peter Rudbæk, men han foretrækker lidt mere centralt på midten i en offensiv rolle. Misforståelse. Fasius udnytter, og derfor er Piknik nødt til bare at løs væk. Der havde vi et godt eksempel, hvor godt opspil, ikke? Hvor så lige den sidste bold ikke bliver præcis nok. Der er lidt. Der er et par gode ting der. Brun Nielsen forsøgte at gøre det samme. Der er stadig god plads her til Kasper Dalgas, målscoreren. Fasius laver lidt farlige ting der, synes jeg. Det er nærmest den gale vej et par gange oven i købet. Og Brun Nielsen, 3-4 situation undervejs. Og her står Jan Sønsen. Og han bliver stående. Han står godt. Kenneth Christiansen. Og den er lige ved at blive farlig, fordi den snitter en valance undervejs. Men det er helt klart, at det er Kenneth Christiansen, der skaber situationen. Det er Kenneth Christiansen, der i hvert fald forsøger at afslutte hver eneste gang, han er inde i nærheden af målet. Det ville også være dejligt, når der spillet på et hold som B93, der ikke ligefrem har væltet sig rundt i sejre, og så kommer over til et hold, hvor der måske er lidt mere gang i det fremadrettede spil. Skom vil gå stærkt ud fra at komme til at træne fuldt professionelt. Det har man jo ikke gjort i 93. Piknik er med op. Og Bjerre er der. Og der fik hættet. Igen et dejligt hjørnspark, som hele tiden har fuld fart på. Det er ikke noget med, det er ikke et drop hjørnspark, som vi så for OB. Det er et hjørnspark med fuld power ind over. Situationen, hvor Fasius var lige ved at bringe sig selv og Vejle i vanskelighed, synes jeg. Det presser godt af Brun Nielsen, men
mod sin nærkampstyrke. Her er det Kasper Dalgas. Dan Jung kalder på afleveringen. Det er ikke ham, der får den i hvert fald. Og det kommer til at gå hurtigt den anden vej, så. Ingen i afvekslende kamp. Godt drejet ud der, Nørnum til Kasper Dalgas. Og for Torben Piknik, den hopper gamle Piknik ikke på. Næsten da, Jesper Mikkelsen. Og der mangler der en lille smule fandelig voldsked. Og Stanny Jung. Det giver formentlig et hjørne. Nej, tæt indkast. Det er Christiansen hurtigt ude for at tage. Det er bare synd for ham, at medspillerne ikke ligesom er med på noderne der. Forsøgte at udnytte Erik Bøje, der er helt ude ved hjørnefladet. Begge hold smider bolden for meget væk. Hvis jeg var Vejle, så tror jeg nok, at jeg ville forsøge at angribe lidt mere over højre side. For jeg synes, Gunnar Lind, man kan godt sige, Gunnar Lind, han har spillet ret mange kampe i år. Og lige skal vente sig til at komme op i tempo igen. Og i den side er det primært Alex Nørlund, der skal ind her. Det er okay, ikke med Gunnar Lind. Nørnbo til Kenneth Christiansen. Der ligger to mand ind i feltet, og nu er også Anders Bjerre kommet til. I selskab med Bo Nielsen og Mads Jørgensen. Tilbage til Nørnbo. Tegningen var der. Anders Bjerre hætter godt. Nu er vi ved at hætte for fødderne af Bo Nielsen. Ellers må vi også sige, at Anders Bjerre har ikke fået helt så meget at skulle have sagt i dag. Som eksempelvis i søndags mod FCK, at vi har pakket mere ind. Nej, Katefelius har meget godt øje til Anders Bjerre, ikke? Og Katefelius elsker kampen i kampen, og indtil nu har Kalle haft godt fat i Anders. Det her har vi en situation før, hvor Anders kommer op med hovedet, og der er Anders jo utrolig stærk. Jeg synes, begge hold smider bolden for hurtigt væk. Godt tænke mig, at Vejle har haft nogle kombinationer ind imellem, hvor de også er kommet til afslutning, og det skulle man forsøge noget mere med. Og det er jo generelt Vejles varemærke hurtigt fodboldspil. Fritzens strategi med at få fat på AGF'erne op på deres egen banehalvdel, det synes jeg langt hen ad vejen er lykkedes. Her er det Danny Jung, der kan han lykkes med. Ja, Danny Jung, langt udefra, og 2-0. Blot hans andet mål for Vejle, og det første i denne her sæson. Det var i hans kamp nummer 18, men har været meget indskifter. Det kan være, at han får genvalg til næste kamp i hvert fald, startopstillingen på den der. 2-0 til Vejle. Vesterligt. Ja, det kunne være lækkert at komme tilbage. Han har ovenikøbet mulighed for at spille, men så vælger han at sparke, det er cirka 35 meter udefra, og den sidder helt oppe i krogen uden chance for Jakob. Men man må også nok sige, at han får lige lovlig meget plads, ikke? Godt forventet, at Torben Pini kommer lidt hurtigere op på ham. Med godt sparke. Og imens vi ser den igen og igen, og den er værd at kigge på, så kan jeg lige fortælle, at en AGF'er ligger og ser alvorligt skadet ud. Jeg tror, det er Mads Riber, ja, om lidt vil blive båret fra banen. Og så hans første scoring i Faxe Kondi Ligaen. Nej, undskyld, hans anden scoring i Faxe Kondi Ligaen i den her sæson. Og hans anden overhovedet for Vejle. Hvad der gik galt for Mads Riber, har vi her. Det er jeg. Han træder forkert, tror jeg. Vi må ved Gud ikke håbe, at det er højre knæ, som det er galt med, for der har Mads Riber haft store problemer tidligere. Karrieren var væk. Jeg tror, det var 9 måneder på grund af en alvorlig knæskade. Og arbejder så tilbage mod slutningen af efterårssæsonen.
Jo, han får et grimt vrede i knæet. Og det er desværre hans høje knæ, der har været stykker og stykker. Og ikke AGF lige klapper hesten, eller hvad med at foretage indskiftninger her, hvor vi har fat i tillægstiden i første halvleg. Det skaber selvfølgelig lidt panik dernede, og der lige pludselig mangler en centerforsvarer. Faktisk væk i 11 måneder, Mads Riber med knæskaden. Ole Fritsen kan i hvert fald efter de første 45 fastslå, at det der har været problemet de sidste par kampe, nemlig at få scoret, ikke længere et problem, i hvert fald ikke i aften. Per er ude og spille virkelig god fodbold, synes jeg, Vejle. Og Danny Jung igen. Alvorlige vanskeligheder for Jakob Krag. Nu har han skabt Danny Jung. Dejligt indlæg, som Danny kommer op på. Rammer den ikke rigtigt, men så er den farlig, fordi den dropper ned. Men også godt målmandsspil her fra Jakob Krag. Den er ikke nem at gå til, den der. Den liv og lemmer som indsats nærmest. Karambolage med Støjbe. Og første halvleg er et overstået kapitel i dette sekund. Fortjent, synes jeg. 2-0 til Vejle. Det er altså sat i gang på et straffespark, som Kasper Dalgas udnyttede. Og så var det Danny Jung her. Et flot, flot langskud til 2-0. Men AGF har også haft deres store chancer. Og især hovedstødet til Mikael Nonbo omkring det 10. minut tæller. I statistikken i hvert fald, men det der for alvor tæller, det er det, vi har på skærmen. Altså 2-0 til Vejle efter første halvleg. Og må det ikke, vi lige kan få en hurtig reaktion fra målscorer Danny Jung. Værsgo dernede. Danny Jung, du er tilbage i startopstillingen. Det er noget af en kamp at spille. Ja, jeg synes ikke. Altså, det er jo ikke en superkamp, men det er bare et godt mål. Og det er fantastisk. Jeg tror ikke, jeg har scoret sådan et mål før. Men alligevel er du ved at score et igen til 3-0. Ja, altså den kan jo lige så godt gå ind også, ikke? Og så er det jo vores kamp, så har vi vundet, men nu har vi 45 virkelig hårde minutter, ikke? Og det bliver en arbejdssejr nu, fordi 2-0, det går sgu lige hurtigt på 2-2, og så altså, vi skal virkelig ud og kæmpe nu, ja. Får I lagt det pres på deres bæreste kæde, som I har snakket om, synes du? Nej, de spiller med mange lange bolde, ikke? Så det er svært, de spiller ikke rigtig noget forsvarsspil, så vi kan ikke presse, vi kan bare kigge på, at de sparker langt, ikke? Men det er så også fint, ikke? Okay, tak for det. Så. Og her fra sidelinjen på Vejle Stadion, der skal vi lige have en kort pause, og så er vi tilbage med højdepunkter om et øjeblik. Danmarks Sportsavis. Så er de her igen. Sikken fest. Ny CD fra Sweethearts. Susie. 15 forrygende hits i partyfarver. Sweethearts. Hele Danmarks festorkester. Oven
Morgenlysvinduet, der kaster nyt lys over loftrummets mange muligheder. Og et frisk pust af liv i hele huset. Velux. Fordi lys skaber liv. All time greatest movie songs. Nu alle de kendte sange fra de største film. Før er de største hits på et forrygende album. All time greatest movie songs. Aromaen fra de fine ghanesiske kakaobønner. Og den gode danske mælk giver smag for Toms mælkechokolade. Og for Toms mørke chokolade med 57% kakao. Smag for chokolade. Smag for Toms. Du vil være langt bagud, hva'? Hvad så med dem der? Dem der, de kører da minibus. Sikker? Har hvad nu det for en bil? Octavia Station Car. Praktisk familiebil med højt udstyrsniveau. Priser fra 199.997 kroner. Er det en Skoda? Den ser sådan ud. Se mandagskampen Brøndby har følge på 3+. Flot trykket af der. På hjemmebane plejer Brøndby at være urørlig. I år har holdet tabt hele 4 gange på Brøndby Stadion. Hvis mesterskabet skal vindes, er der ikke råd til 4 nederlag på eget græs. Og Kolding her med kanonen. Nej! Følge er efter en svag sæsonstart kommet i gang. De går til sejr i de 2 sidste kampe, og spillerne nok ekstra opsatte på at gøre indtryk på deres nye træner. Se Brøndby har følge mandag kl. 18.40 på 3+. Kampen præsenteres i samarbejde med BT. BT, Danmarks Sportsavis. Ja, så er vi altså tilbage på Vejle Stadion, og vi kan konstatere, at hjemmeholdet fører med 2-0 efter de første 45. Og det har været en meget begivenhedsrig første halvleg, men måske ikke ligefrem voldsomt velspillet, Christian. Nej, man kan sige, at de to hold har spillet nogenlunde godt imellem de 2 strafbankfelt. Så det snart de kommer op til de 2 strafbankfelt, så er den sidste aflevering, den har ikke været præcis nok, eller afslutningen ikke har været god nok. Jeg synes, det er fuldt fortjent Vejle fører med 2-0, og det kunne måske godt have blivet 3-0, hvis dommeren helt havde kigget nogenlunde ordentligt efter. Ja, lad os prøve at kigge på en meget kontroversiel situation, det synes jeg i hvert fald, da Gunnar Lind, ja, vel nærmest puffer og nedlægger Alex Nørlund i ja, det lille felt her. Det er jo ikke engang en situation, som man behøver at se på fjernsynet i slow motion. Han fejrer ham fuldstændig ud, og han er 3-4 meter inde i straffefeltet, så ryger han helt ud over baglinjen, og det med begge hænder. Altså, det er en af de mest klare straffespark, jeg har set endnu, der ikke er blevet dømt. Ja, så enkelt er det. Men så fik de altså til gengæld et straffespark kort efter, eller 20 minutter efter var det vel, da Torben Piknik tog hånden til hjælp. Den kommer her. Ja, der sker det, at Danny Young forsøger at spille 1-2, og da den så toafleveringen kommer, der er Piknik lidt klodset, synes jeg. Det er lidt urutineret, så rutineret spiller at lave et straffespark der. Selvfølgelig kan det være, at han har set, at han kommer bag i, og så tænker han, jeg stopper den med hånden, men det er lidt klodset at lave Piknik. Og i det hele taget 2 klodsede situationer, må man sige, at 2 ellers meget rutinerede AGF-forsvarer, først Gunnar Lind og efterfølgende Torben Piknik. Og så var det ellers Kasper Dalgas, sikkerheden selv, selvom han var godt ude, Jakob Krag. Lidt utur for den unge målmand. Lidt uheldig for den unge målmand, ikke? Fordi han er gået ud efter den. Han kommer så lige en brygdel af sekund for sent ned til at kunne stoppe den med maven. Men han har set, hvilken side han sparker til. Og Kasper Dalgas altså med sit 4. mål fra strafsparkspletten her i forsæsonen alene. Så der er ikke noget at sige til, at han virkelig tror på det hver gang. Han går til den efterhånden. Tøver jo den lille smule i sit tilløb til bolden. Nej, ikke, Carsten. Han laver en lille finte. Og normalt i den finte, der ser han så, hvilken side målmanden er gået til. Men det gør han så ikke her, for han sparker den alligevel derovre, hvor målmanden går. Normalt burde han have lagt den over den modsatte side, for målmanden er gået til højre. Målet til 2-0. Jamen, der kunne den unge keeper i hvert fald overhovedet ikke gøre noget. Lad os prøve at få den på skærmen også. Det er Danny Jung. Der vil altså ikke ligefrem har brilleret med masser af mål for Vejle siden skiftet for at følge. Nu kan vi lige se ind i slow igen, ikke? Jeg tror også, jeg fik sagt det før, at det er igen en lille fejl af Piknik. Piknik skal komme hurtigt op og markere ham, og han får lov til at tage 2 træk, kigge op. Han har mulighed for at spille Alex Nørgaard, der ligger i højre side, så siger han, jeg sparker selv. Sparker han den fantastisk godt op i krogen, og den kan ikke laste Jakob Grav for. Jeg synes mere, man kan laste Piknik for, at han ikke kommer ind og generer ham i skudøjeblikket. Tror du, de kan vinde den her AGF på nuværende tidspunkt? Det bliver nej, svært, det tror jeg ikke. Jeg tror, at Vejle vil nu få deres spil til at flyde, hvis
de følger det oplæg, Fritzen vil komme med dernede og bevæge sig lidt mere og spille lidt mere småspil. Vi har spillet 2-3 situationer, hvor Vejle har spillet fantastisk godt i højre side. 2-3-4 afleveringer, og så lægger den modsat. Og så synes jeg også, at AGF har en lille smule svaghed i deres venstre side, Gunnar Lind. Man kan godt se, at Gunnar Lind ikke har spillet de fleste af de her forårskampe. Og der tror jeg nok, at hvis jeg var AGF-træner, ville jeg overveje en udskiftning i den side. Der har altså også været flere muligheder i kampen. Det vender vi tilbage til, når vi kommer tilbage her til Vejle Stadion. Vi gør endnu en lille pause. BT, Danmarks Sportsavis. Ordentligt øl fortjener en ordentlig behandling. Men virkeligheden viser, hvordan øl alt for ofte bliver offer for grov øltjusk. Her er et rystende eksempel, som de fleste mænd frygter. Først går kvinden bag mandens ryg, for dernæst at misbruge hans øl. Carls Special er brygget med omhygge, og derfor bør den nydes godt og grundigt. Prøv selv, og rigtig god fornøjelse. Så er de her igen. Sikken fest. Ny CD fra Sweethearts. Succes. 15 forrygende hits i partyfarver. Sweethearts. Hele Danmarks festorkester. Dag, jeg hedder Poul, og jeg arbejder hos Flyggerfarver. Undskyld, jeg låner din tv-skærm et øjeblik, men jeg er for at fortælle dig, at du hos Flygger kan købe små farveprøver til kun 25 kroner stykket. På den måde kan du nemt finde ud af, om en farve passer, før du får malet hele huset. Og du skal ikke være bange for din tv-skærm. Den skal nok ren, før næste reklame kommer. Flygger Farver. Så handler du samme sted som malermesteren. Perfekte digitale optagelser overalt. Sony Minidisk. Anders Bjerre AGF, en værdifuld spiller i det offensive spil med sin præcise sparkteknik. Nu har han en anden god side at vise sine supporters. Hvis du ringer til Onside Shoppen og bestiller ny, så signerer jeg en trøje til dig. Helt rigtigt. Onside Shoppen tilbyder nu er AGF spilletrøje med alle flotte detaljer. Signeret Anders Bjerre for kun 499 kroner. Hos Onside Shoppen kan du selvfølgelig også bestille alle spilletrøjer for dit danske hold. Ring og bestil på 70 10 10 17. Ring nu. Benadryl. Her nu mod høfeber. Er du kommet til skade, skat? Nej, jeg har fået fure under øjnene. Gori lukker munden på dit træværk. Dette er årets smukkeste CD. Kramme rock. 20 varme og inderlige kærlighedssang. Kramme rock. I believe I can fly. The most beautiful love songs. We're playing games with Kramme rock. Ude nu. Heste er hele hendes liv, og hun har en drøm. One horse could do it, Gerald. Danny here's got a horse gonna take us straight to the money. Never have to worry about anything again. En hest til Danny i aften klokken 21 her på 3+. BT, Danmarks Sportsavis. Og ellers tilbage på Vejle Stadion, hvor vi så småt er klar til at tage fat på anden halvleg. Men inden vi gør det, så skal vi lige ned og have en reaktion fra Vejles assisterende træner, Kjeld Bordinggaard. Værsgo. I fører 2-0 her ved pausen. Det giver vel ikke nogen anledning til ændringer? Nej, ikke. Vi skifter ikke noget ud i hvert fald. Men vi skal have ændret lidt på tingene. Altså, vi vælger for ofte at sparke bolden frem. Det er vi lidt kære at se på. Så vi skal have mod til at spille bolden op i fødderne på Kalifasius og Jesper Lunge ind i midten. Det skal vi gøre bedre. Så skal vi ligge tættere på dem, når de har bolden. Der har vi været urolige nogle gange. Der bliver spillet temmelig hårdt inde på banen. Synes du, der bliver spillet for hårdt? Nej, det synes jeg ikke. Det er ikke mit indtryk. Altså,
jeg synes vores piver lidt et par gange, hvor de gerne vil have dommeren til at fløje, men jeg synes generelt, der bliver der gået til den, men jeg synes ikke, der er noget beskidt. Synes jeg ikke. Peter Rudbæk, han sagde inden kampen, at han havde opdaget nogle punkter i jeres spil, hvor han skulle slå til, men det virker ikke som om, han har fundet de punkter endnu. Nej, hans spiller har ikke fundet dem. Men synes jeg, at vi har set med en rolig følelse, især det første kvarter 20 minutter, hvor vi ikke var skarpe nok i vores markeringer og ikke aggressive nok, når vi skulle vinde bolden. Vi fik ikke fat i returboldene. Det blev så bedre, men vi håber ikke, han finder dem. Okay, tak til Kjeld Bordinggaard. Vi skal tilbage til Carsten Werve. Jeg er garanteret et af de punkter, hvor de sad og var nervøse i Vejle-lejren. Det var efter 10 minutters spil, hvor Mads Jørgensen gled flot igennem for efterfølgende at lægge en perfekt aflevering ind i hovedet på Michael Nøgenbø. Der, ja, der med scoring der, så er det selvfølgelig set meget anderledes ud. Jamen, der sker det, at Michael Nøgenbø, han ser lige ud, og øjenkrogen er bøje, kommer ud, og så bliver han en lille smule bange, og kommer så for sent til den, og hætter den så ved siden af. Og vi har hørt her netop fået Johnny Mølby på banen, og det er i stedet for Mads Riber, der jo altså blev skadet i de aller sidste sekunder af første halvleg, og det betyder formentlig, at Mølby ryger ind på midten, og så rykker man vel en Gunnar Lind ind i centerforsvaret, og så Olaf Hure Christiansson over som venstreback. Det er i hvert fald der er også en af mulighederne. Der er også den mulighed, at man rykker Anders Bjerre tilbage. Jeg kan se, at Anders Bjerre har lidt problemer med lysken, og står og snakker med Peter Rudbæk, og ikke helt sikker på, at han kan spille helt færdigt. Så, og det løbepind, som han skal have på midtbanen, kan blive for voldsomt for ham, så det kan være, at han kommer ned og spiller, forstopper ved siden af Piknik, og så Mølby på midten. Og banneret her, hvor er visionerne? Vi kræver handling. Det er noget, som AGF's supportere her har sat op. Og det er sådan lidt i protest mod, at der ikke rigtig sker så meget på de indre linjer i AGF netop nu. Og derfor har direktøren i AGF, som jeg i øvrigt synes virker som en meget kompetent mand, John Skovbjerg her forleden, sagt sit job op. Han mener ikke, at man ligesom har afpasset de sportslige ambitioner efter de økonomiske vilkår. Mener simpelthen, at der er for få penge at gøre godt med. Og det er en klar markering i hvert fald fra AGF-supporterne. Jeg synes også, det er trist, at så stor en by som Aarhus ikke satser lidt mere voldsomt. For det er ingen tvivl om, at hvis AGF spiller drømmefodbold og spiller rigtig godt fodbold og ligger i toppen af Superligaen, så vil det være et hold, der har en tilskuersnit på små 10.000 i gennemsnit. Men det kræver selvfølgelig, at man satser med nogle penge, man ikke har. Og det er i det hele taget, hvad det angår. Så to klubber, der ligner hinanden lidt. De har potentialet til at gøre sig rigtig store, men de gør det ikke rigtigt. De får ikke rigtigt de fornødne penge. Men det ser ud, den udskiftning, som vi snakker om før, at Anders Bjerre går ned ved siden af Piknik og spiller forstopper, og Johnny Mølby kommer på midtbanen. Jeg tror, det er lidt mere at gøre, at det er ikke fordi AGF ikke har været tilfreds med Anders Bjerre oppe i angrebet. Det er simpelthen fordi, at Anders har en lille smule lysning, og så hans løbpind, som bliver lidt mindre nede på som forstopper ind på midtbanen. Der er offensive kræfter yderligere på AGF-bænken, der sidder det unge talent. Der er en Borgvart som en indskiftningsmulighed. Bo Nielsen. Og det er måske en tilfældig mulighed, når han løber fra Olaf Hure Christiansson. I første omgang i hvert fald. Og hjørnespark må de nøjes med. Der trækker AGF både Piknik og Anders Bjerre med op til hjørnespark. Og det er jo også helt naturligt, de skal satse nu. Jeg tror også, at AGF her i helt anden halvleg vælger at spille med tre mand på top. Bo Nielsen og Kenneth Christensen og Mads Jørgensen bliver deroppe hele tiden. Og det vil kun give Vejle nogle store muligheder den anden vej, men det kan selvfølgelig også gøre, at AGF kommer ind i kampen. Altså, Aarhusians satsning her fra starten. Anden halvleg er hjørnespark. Og Kenneth Christiansen, denne gang i en blød bue. Danny Jung får hættet væk fra vejlenserne. Her er Mølby. Tidligere Vejle-spiller i øvrigt. Johnny Mølby. Lidt overraskende for mig, at Johnny Mølby startede ude, men han har jo lavet småskade i en periode, og måske ikke helt 100% op i omdrejningen endnu. Han er væk i 3 ugers tid, Johnny Mølby, med fiberproblemer. Noget i øvrigt at spille. Små 200 kampe, 194 for at være helt præcis for dagens modstander Vejle.
Og Nielsen, det går frispark. Der er en situation igen, ikke? Der er frispark, men Vejle har bolden. Hvorfor ikke lade feltet fortsætte? Det kunne jeg godt tænke mig, at danske dommer lærte lidt af de engelske dommer. Gerne Christiansen. God aflevering der til Bo Nielsen. Han kom fri af Jan Sønksen. Det kunne han ikke. Men igen, Anders Bjerre op og picnic op. Den der bliver tilbage. Han forsvarer for AGF, altså Dennis Sien og Michael Nonbo. Der ligger to mand omkring. Kasper Dalgas, den ene i Vejlemand i midtercirklen. Og der står det lige. 4-4 i hjørnespark, men altså 2-0 til Vejle. Der er en af de hårde varianter fra Kenneth Christiansen. Og sammenstød. Nu er det John Mølby her. Og han er desværre ved at lige pille Vejlemanden ud. Der er i hvert fald en af de to, der bløder. Det er Mølby her, der har flækket øjenbryn. Det samme skete i øvrigt omkring John Jensen i søndags i kamp mod FCK, hvor han måtte udgå efter ganske kort tid. Det er samme sted med Jesper Mikkelsen. Ja, det ser så slemt ud, så de er nødt til at skifte. Der er også baghovedet lige op i hans øjenbryn. I nål og tråd ude på linjen. Han skal ind og spille videre. Jeg tror, de har besluttet sig til at skifte. Så det må være en grim flænge. Så heldet heller ikke lige fra en KF-side her. Det er synd for AGF. Meget symptomatisk øvrigt for dele af norgesianske fodboldsæson. Men det er en hændelig uheld. Begge går op. Og Allan Borgvart, jeg nævnte for lidt siden, kommer ind i stedet for. Det kunne godt signalere, at så nu skal spilles med to tilstede mand i front. Og man så eksempelvis rykker Mads Jørgensen en lille smule tilbage til større defensive pligter. Ja, det bliver konsekvenser af det. Mads Jørgensen kommer ned og spiller den plads, Johnny Mølby var gået i gang med at spille. Så man desværre ikke noget at spille særlig ret mange minutter i. Og der synes jeg altid, at de 5 minutter, vi har set her, der var AGF gået frisk til sagen. Og Mølby fik altså beskedende 4 minutter på sin gamle hjemmebane. Trist for ham og for AGF. Sikker boldbehandling. Knap så sikker afvidering. Får ikke fart nok på den til Bo Nielsen, og derfor er Fasius. Det er flot det der af Vejle. Den klare svækkelse selvfølgelig er AGF's konstruktive muligheder. Ja, det er lidt synd for AGF. Og jeg kan også godt se, at Anders Bjerre dernede går også og humper en lille smule. Han er ikke 100% fit for fight. Og jeg synes, de har startet godt her i de første 4-5 minutter med 2-3 hjørnespark. Nu skal de igen omstille sig. Og de skal altså hente en 2-0, og det bliver vand. Hvad skal jeg gøre, siger Anders Bjerre. Udover ikke hjørnespark. Men det er lidt som du har sagt, Carsten. Det er jo det, der hele forløbet på AGF's sæson har været utrolig uheldig med mange skadespillere. Nogle af dem, der har været med i lang tid, er Kenny Thorup og Carsten Hallum, eksempelvis. Hjørnespark, Peter Christiansen. Skruer dejligt. Fastholder. Jesper Mikkelsen forsøger. Thank you.
har stået upåklageligt, synes jeg. Han kan det ikke, kan han fra Lars Windfeldt. Han kan jo ikke lastes for nogle af de mål, der har gjort. Og han har heller ikke virket usikker i sin dirigering af forsvaret eller noget. Straffesparket kan han lige være for fat i, og den, der ryger op i trekanten, kan han ikke gøre noget ved. Og god bevægelse her fra Danny Jung omkring dødboldssituationen. Er med til at skabe uro inde i AGF-forsvaret. Det var lidt, hvis der er overblikket der. Vi ser også, at vi ser her Bo Nielsen søge med ned og tage del i spillet. Altså, det er lidt problematisk, når de kun kører med en mand på toppen. Altså, ja, det, der ligger og tager, med, tager del i det. Der synes jeg, vi havde en periode i første halvleg, hvor de var tre mand fremme med AGF, som vi sagde, at det må være dejligt at være Bo i sådan en kamp, hvor de kom op og hjælpe ham. Ikke? Men nu ser det ud, som om de ikke har overskud og kræfter til at komme op og støtte. Han er Borgvart fra manden, der fremst var en hjørnespark til gæsterne. Der spiller sin blot syvende kamp. Oceanerne. Det er nu et af de mange unge talenter hos AGF. Og TV3 er med på banen, som vi kan se. Mikrofonen skulle lige flyttes. Lars Jørgensen fejler i hvert fald godt. Og imod Borgvart. Men det bliver lige ved at næsten på ny. Danny Jung har bidraget med omkring modstanderens dødboldssituationer. Her er det Piknik. Ja, han har bidraget med en aflevering. Der går på tværs af det hele. Christiansson. Og det er ikke rigtig kommunikation mellem Risum og Jack Bøje. Så nok snilt kunne have samlet den op der. Lidt forvirring i Vejleforsvaret. Jeg ved ikke, om Bøje ikke råber. Situation, hvis vi kan se det op på midten af banen, som jeg ikke bryder mig så forfærdelig meget om. AGF og hjørnespark. Vejle holder en mand fremme, og AGF står med to. I stedet for at kaste den anden mand frem også, så man kommer helt ind i feltet og virkelig får pres på. Vi er bagud 2-0 og skal vinde. Den er lidt med hjørnespark. Ligger godt, og igen et bøje med boksehandsker på. Nørrebro, fornuftig at hætte derud til Gunnar Lind. Gør det lige så fornuftigt. Ja, de er ikke rigtig styr på spillet nu. Vejle. God stikning frem til Danny Jung, men der er meget, meget langt til den nærmeste medspiller. Han forsøger at få et hjørnespark ud af den der. Og det gør han også. Som ingen konstant der står foran Jakob. Christiansen tager på ny. Igen tæt ind under mål. Og Risum altså i voldsom grad er fascineret af Jakob Krag. Efesus. Kasper Vigtelsen er med derude at hjælpe. Det bliver Danny Jung. God aflevering der fra Jesper Jung. Over til Risum. Knap så godt forsvarsarbejde. Ja, der mangler en lille kommunikation, hvor Jakob måske skal råbe til, om han er helt alene, så han kan tage den ned. Selv den her.
kommer ind. Enten skal Jakob selv komme ud og hente den, eller også skal han lige råbe og sige, du er helt alene, bare pille den ned, ikke? Der ikke bliver råbt til jer. Dennis Seen med nummer 6. Forvart med at samle op. Det bliver svært for AGF nu. Også med de omrokeringer, man har været nødt til at gøre og foretage. For AGF kan man gøre den rimelig interessante betragtning, at de overhovedet ikke i foråret har været i stand til at vinde to kampe i træk. Det er om ustabilitet. Naturligvis. Her er Kasper Dalgas. Han er bedre på strafspark. Det var jo ikke Jesper Mikkelsen her, men Dalgas, der skyder. Her har vi lige set en periode, hvor Vejle har vist noget af det fodbold, man ved, at Vejle kan. Hurtigt boldspil ud over kanterne. Gode indlæg. Og så ligger endnu en AGF'er. Og er skadet. Udsendt. Det er hårde tider. Mads Jørgensen, der lige får sparket ind i knæ i ryggen nærmest af Jesper Jung, tror jeg. Spilstop, det er for mange små frispark. Ja, og så kommer der ingen rytme i spillet. Det går langt, langt ud, ja. Lige før han tager den uden for feltet. Der er lapperne. Man kan sige, det er en målmand, der har lyst til at blande sig i spillet, når han fulder helt derude. Ja, men Bøje har igennem mange år for Vejle været en utrolig stabil målmand. Ikke en af dem, man sådan siger, han spiller for galleriet, men han står de rigtige steder mange gange og har været konstant. Og jeg mener, det var sidste år, der var han meget tæt på at komme med på noget landsholdshistorie. Dejlig stabil målmand. Det var jo også en enkelt gang at blive kåret, indtil videre i hvert fald, som årets målmand i Faxe Kondi Ligaen. Det var i 97. Det var deromkring, han for alvor fik landsholdsambitioner, men ikke fik dem opfyldt. Jeg ved ikke, hvor god træning Piknik er i, efter han har kommet tilbage efter sin langvarige skade. Men må det ikke have inden for en 10 minutters tid, vi ser AGF. Hvis ikke at de får scoret inden, skub Piknik helt op og spil på top. Ja, det var plads til, når man ligger ældre, end han er. Det er ikke beskrivet. Til pausen og udskifte Mads Riber. Jeg kunne måske godt ønske mig en lille melding om, hvorvidt det er rigtig galt fat med Mads Riber og det knæ, han beskadigede. Hvad vores reporter på linjen kan undersøge den. Han skal også lave lidt for løbende nede i vores sidelinje vandpladser. Jo, men det er mere vigtigt, end det er alvorligt. Det er lidt synd for Mads, hvis han skal på en gang til.
Jeg synes, Danny Young har kom godt med igen her efter sin langvarige skade. Han lavede et flot mål, og lavede et stort stykke løbearbejde også på, at han løb i dybden på højre venstre side. Og som vi var inde på, har haft stor værdi omkring AGF's hjørnespark dødboldsituationer. Sådan, der hættede den. Offside, den bliver mod Kasper Dalgas. Farligt, tror jeg. Kenneth Christiansen med en mulighed for reducering, og han gør det. Og det ser til 1-2. Godt kommet igen. AGF'erne og fornyet spænding i kampen. Hans anden scoring for sin nye klub. Og altså et umådeligt vigtigt reduceringsmål for Kenneth Christiansen. Løber på det rigtige tidspunkt og er usvigeligt sikker, da han her får scoret for anden gang i sin blot fjerde kamp for AGF'erne. Og mens de jubler nede på AGF-bænken, så har jeg fornemmelse af, at vi lige kan få opklaret, hvor galt det er fat med skaden Mads Riber. Værsgo. Hvor slemt er det med din knæskade der? Altså, det er ikke hævet, men altså, jeg prøvede lige at løbe på det, inden anden halvleg gik i gang, og det føles meget usikkert. Så jeg valgte at lade være med at gå ud til anden halvleg. Hvad var det, der skete på at beskrive skaden også, hvordan den sidder i knæet? Så der kommer en bold op, og så kommer jeg i nærkamp med Danny Young, ikke? Så er det som om, jeg får mit ben i klemme. På en måde, som om han læner sig lidt ind over det, og så drikker det om, og så får det et lille riv. Jeg ved ikke hvor slemt det var, men det gjorde ondt lige da det skete. Tak for det. Vi skal tilbage til Carsten Berge. Tak for det, Mads. Ja, det skal vi nemlig, og det trykkende at høre dernede fra, at det formentlig og forhåbentlig ikke er så galt fat med Mads Riber. Han er jo en meget central prik og har været velspillende igennem forsæsonen, hvor han har fået fuld spilletid i øvrigt i centerforsvaret hos AGF'erne. Gunnar Lind, og de har virkelig fået mod på livet nu, AGF'erne, efter reduceringen fra Kenneth Christiansen. Ja, ligesom han sagde, jeg troede, at AGF var knækket rent moralsk og ikke rigtig troede på det, så er det et meget vigtigt tidspunkt, Kenneth Christiansen får scoret på. Lidt heldigt, at den bliver spillet hen til, men til gengæld er det godt sparket ind, og nu kan den blive lidt af hver igen. Det kan blive drengen af en pige, som man siger. Ja. Jørgen Spang målscoren. Jamen, han har da været et frisk pus for AGF, Kenneth Christiansen. Altså, minimum 25 minutter tilbage for AGF'erne til at få hævet point med hjem her. Du satser virkelig. Igen har vi Anders Bjerre og Piknik op. Til gengæld har Vejle nu holdt to folk helt fremme, og derfor tvinges Michael Nonbo til at gå tilbage, så de nu er tre AGF'ere nede at forsvare. Men Gunnar Lind med frispark. Han er bedre op, og det samme med Piknik. Og kunne have fået en aflevering af Bjerregaard selv. Så er det Ståle Solbakken-driblinger der. Rundt og rundt og rundt. Jeg mener, at det er lidt forkert af AGF at spille, som det gør. Der bliver kaldt mand tilbage. De står mand. Og så kender de en mand tilbage, så de er overskud med en. Altså, man er bag 2-1, og man har ingen mulighed for at rykke ned eller noget, så må man fremme sig nøjes med at spille mand nede i forsvaret. Sådan er det. Ja, det er for ham er jo næsten fuld feste derinde. Frispark til gæsterne. Ja, det er en position, hvor vi før har set Piknik kunne sparke.
Og vi har også Kenneth Christiansen, der kan sparke. Og Piknik har lavet en del mål for den distance. Også en Gunnar Lind i øvrigt. Det er ikke altid med den store præcision, men han sparker meget hårdt. Han har også taget op det vinter henne. Og det bliver enten Gunnar Lind eller Piknik. Det er Piknik. Lige præcis. Holder den flat. Og en af dem, hvis vi lige snitter lidt mere undervejs. En af dem, der kan blive meget farlig for en målmand. Det overkommer Erik Bøje. Vejle er gået en lille smule stå, nu spiller ikke. Smider bolden for hurtigt væk. Borgvart, som jeg øvrigt synes har været et rimelig frisk pust på AGF-hold, efter han kom ind. Som erstatning for uheldige Johnny Mølby. Og indslag her fra Jan Sønsen. Han har Vejle i boldbesiddelse. Det er ikke meget, han i øvrigt har været oppe på AGF'ernes banehalvdel. Og så er der åben i venstre, Jesper Mikkelsen. God bevægelse lige nu hos vejlænserne, Kasper Dalgas. Og hjørne. Det er som om, de kun bevæger sig i virkeligheden i anden halvleg Vejle, når de har bold. Ja, de der er ikke så meget støb ud. Slet ikke alle mand står stille og kigger på boldføreren. Jesper Jung har forsøgt at snede. Det var ikke Danny Jung, men Jesper Jung. Nej, det bliver det ikke. Godt arbejde af Kent Scholz. Vi presser med mange folk, AGF'erne. Jesper Jung ligger meget umarkeret modsat side. Det er Alex Nørgaard ikke rigtig øje for. Spillet der. Bo Nielsen, der finder Mikael Nordbo. 3-4 AGF'er er på vej ind i feltet. Der er ikke tids nok. Man kan ikke afvise nu af AGF. Nej, jeg synes, de sidder hårdere på Vejle-spiller nu. Du synes heller ikke, Vejle-spiller særligt klogt nu. I stedet for at køre bolden rundt. Stille og roligt. De fører 2-1. Der er utrolig mange bolde væk. Forward. En svær aflevering, der heller ikke lykkes. Fasius, og så er der åben i venstre. Dalgas, der modtager. Vinder afslut, tror jeg. Og det gør han ikke alligevel. Godt for AGF og Gunnar Lind. Vi er kommet i vejen for afledningen over til Alex Nørlund.
Henrik Smørlund. Danny Jung løber i position ind i feltet. Og hurtigt den anden vej. Kenneth Christiansen, kan han nå den? Nej, det kan han ikke. Det bliver Kent Scholz. Men AGF har valgt her de sidste 18-19 minutter at spille med tre mand på top. Der er det kaffetid, Christian. Tak. Som med et indlæg over mod Danny Jung. Det kan vist rimeligt. Anders Bjerre, tradition tro stærk i hovedspillet. Meget mere fight, end det er fodbold. Lidt op nu. Christiansen. Og der, Bo Nielsen. Jeg synes, Kenneth Christiansen har spillet en rigtig god kamp for AGF. Har været farlig, har haft nogle gode indlæg. Og både op og nede. Og Bo Nielsen her med en afslutning, som jeg mindes, han også lavede, da AGF spillede 1-1 i kampen på 3+ i Parken mod FCK. Så en flugtforsøg, og han er ikke helt har retning mod målet, men alligevel får afsluttet udmærket. Jeg forstår ikke Vejle, at de ikke mere koldblodigt spiller bolden rundt. Der råber dernede omkring Vejlebæk, og det er nogenlunde korrekt. Jo, men jeg synes, Wenger, Vejlespiller, ligesom om, så vågner han op og siger, åh, der kom bolden, i stedet for at være bede om at få bolden i et eller andet område. Fik i hvert fald, ja, gik efter der, et frispark. Jeg er lige ved at komme til den. Jeg tror, det er hans hoved derpå. Sikkert 2-0-føring over styr. Lille kvarter. Hvad der mangler. For, han får lige lidt koket skubbet i ryggen, og så løber den lige ned i hans arm. Men okay, du må ikke tage den med hænderne. Se der, han får lige... Der Bo Nielsen, han har Borgvart på løbearbejde. Mads Jørgensen. Nu er Kenneth Christiansen i venstre siden. Og der er formentlig søgen af det, det han gør, ja. Dennis Sim. Der spiller lige hen til Kenneth Christiansen. Jeg synes,
må rose AGF her for anden halvleg, selv med de omrokeringer, de uheld, de har været ude for med, spillere, der går ud med flækker øjenbryn, ind med en blæskade, har de virkelig forsøgt at presse Vejle her. Og jeg er lige ved at sige, hvis man sådan ser anden halvleg generelt, så burde en udligning til 2-2 ikke være helt ufortjent. Går der lidt. Der bryder der, så er de 4 mod 3 på det nærmeste. Og derover kommer Kenneth Christiansen, men den er lige lovlig spids, den vinkel. Og så smider den væk igen, Vincent. Nolbo er den kvikkeste. Bo Nielsen, godt hættet, og udligning. Udligning ved Bo Nielsen her til 2-2, og som vi var inde på for ganske få sekunder siden. Egentlig fortjent nok, at det sker. Hans 11. sæsonmål. Og meget, meget skarp i afslutningen, og jeg tror slet ikke, at Bøje når at opfatte, hvor farlig situationen bliver, fordi man smider bolden hurtigt væk igen. Jamen, Bøje har jo blik fremad på banen, og så smider en Vejle-spiller bolden væk, og så kommer der et indlæg, der bliver hovedsat til. Han når slet ikke at reagere jo. Men jeg synes selv, Vejle er en lille smule ud om det. De har spillet skidt. De har ikke haft noget flydende spil. Spilleren har mere eller mindre i anden halvleg her gået og troet, at toføring, det var helt okay, og vi er sikre på at vinde den her kamp. Og der har ikke været vinding til at lave et stykke løbearbejde. Og nu er det ja, flot udnyttet af Bo Nielsen, så også plusser i karakterbogen, synes jeg, til Nonbo, der fighter og erobrer bolden. Og lægger en god aflevering ind til Bo Nielsens hoved. Skåret jo et sejrsmålet her i foråret. Mod netop Vejle. Og i den kamp, der førte Vejle indtil der manglede 8 minutter. Med et enkelt, der tabte sig med 2-1. Og det er åbenbart en tendens hos vejlenserne, når de møder AGF. Det kan ikke afvise sig af. De snupper godt. Det hele. Ja. Nu har jeg håbet for Vejles vedkommende, at de vågner op her de sidste 10 minutter, og så lægger lidt pres på AGF. Jeg kan sige, hvis man tager stillingen, så er der ikke nogen hold, der rigtig kan bruge en uafgjort til noget. Det avancerer man ikke på. Hvis Vejle vinder her, kunne de trods alt være kommet op på en femteplads. Og med forholdsvis få point efter den fjerdeplads, som har mulighed for europæisk fodbold. For frismark. Det går Jan Sønsen. Det ligner faktisk en rigtig, rigtig god position. Og Dennis Siem, eller Kenneth Christiansen. Jeg tror mere på Kenneth Christiansen. Udfordrer Erik Bøje. Det ligger helt fast. Og det bliver Kenneth Christiansen. Rammer den godt. Ja, Bøje har placeret sig fornuftigt. AGF kæmper virkelig for det. Her er chancen med frispark mod lige der Alex Nørlund. Og Ritsum har god plads. Jesper Jung. Det er ikke 100% farligt der. Den svenske midtbanemand. Vejle foretager deres første indskiftning. Det er angriberen Christian Keller. Og Ole Fritsen sender ind i stedet for Kasper Dalgas. Keller er sådan en meget energisk, fysisk betonet forward. Dermed er der to af slagsen, kan man sige, på Vejleholdet nu. Til Danny Jung og Christian Keller her. Til sin 7. kamp. Faktisk godt i ligaen.
tæt indunder. Derfor skal han tage den, og det gør han også. Talentfulde Jakob Krag, der i øvrigt har spillet på diverse ungdomslandshold, og netop nu er fast i truppen på U19 nationalmandskabet. Ja, kan i hvert fald ikke lastes for nogle af de mål, der er scoret mod ham i dag. Han virker meget, meget sikker. Ikke kun med godt, men ikke sit mål. Danny Jung og fra bagvejen og fra hjørnespark. Man ser også Vejle her skifte en angriber ud med en angriber. Det kunne have måske været meget rart, hvis man havde skiftet en midtbanespiller ud og sat en angriber mere ind og sat sig lidt i de sidste 7-8 minutter. Men der trods alt er en mulighed for at komme i europæisk fodbold. Sønsen er løbet med ind i feltet igen. Han er næsten nødt til at klappe. Han er så sikker en præstation. Kalle Christiansen igen på spil. I nærmest 4 mod 2 nu. Og der Borgvart. God afslutning ellers. Fra Allan Borgvart. Og der var også mulighed af venstre side af feltet. Der var to faktisk. Mand helt fri, men jeg tror ikke, han kan nå at se dem, for han kan ikke se så meget over skulderen. Så han sparker til en rimelig godt taget bøje. Det er igen utroligt, at AGF bliver 4 mod 2 lige pludselig. Gunnar Lind. Og Lind er skudt i hjørnespark nu. Og Piknik og Bjerre er på lur derinde. Det er Bjarnas Bjerre. Initiativ. Et to-dribling med højre venstre ben. Jeg synes virkelig, at Vejle har spillet uengageret her i anden halvleg. Og det kan godt være, man siger, at Fritsen er en stille og rolig mand, men jeg tror, han vil tale med store bogstaver efter kampen her. Så det er en forholdsvis sikker 2-0-føring væk. Omkring frisparksituationen er Vejle nu nede og forsvarer med 10. Op der, Anders Bjerre og hætter, og Christiansen og forsøger en flugter. Man er jo lige ved at sige, Carsten, som anden halvleg er forløbet med den moral af AGF og den kampgejst, de har haft her i anden halvleg, havde næsten været fortjent, at AGF havde ført. Jeg har i hvert fald scoret mod nummer 2, det kommer her, og Bo Nielsen. Spiller som Dennis Siemer også en, man en gang imellem skal nyde ekstra, når man ser, hvor sikker han er i sin omgang med bolden. Ja, Borgvart bliver snart fri, mister fodfæste der. Ikke god nok, der. Danny Jung. Jeg ser, han er valgt som kampens bedste spiller. Og han er jo også en af dem, vi har fremhævet for en stor fighterindsats kamp igennem. Og så selvfølgelig også et drømmemål. Nonbo på spil igen. Borgvart kommer op. Farvestudiet. Ja,
tilbage. Der skal nok også være lagt yderligere et par minutter til mindst efter en del ophold i spillet og skadesbehandling. Undtagelsesvis en skævert fra ham. Sparker fodbold Vejle i stedet for at spille fodbold. Jeg synes, det har været en skuffende anden. Han har at se Vejle spille så uengageret og lavet så mange personlige fejl, som der er sket. Til Fasius. Keller rykker for ham. Og det samme gør Danny Jung. Og Christian Keller. Det er godt, at de kom til. Desperat offensiv fra Vejle. Og lidt billigt Jørgen Stark, men måske det eneste, vi kan klandre målmanden, han ikke... To gange måske en lille kommunikationsfejl, ikke? Lige præcis, hvor vi runder 90. minut. Måske sidste Vejle-mulighed undervejs. Der kom en del smule usikker derude. Jakob Krag. AGF-målmanden har altså stadigvæk ikke prøvet at tabe en kamp. Det er faktisk godt, det ligger inde i 6 forsøg. Det er en meget god statistik. Det er meget god statistik. Og det er Lars Windfeldt skal til at passe lidt på. Jeg synes også, selvfølgelig har han da lavet et par småfejl, men det er ikke noget, der har kostet noget. Det er da en yderst lovende målmand. Det er jo noget, der kendetegner, synes jeg, dansk fodbold netop nu. En helt del unge målmandstalenter. Jeg ved ikke, om det er en Schmeichel-effekt, der er sat ind. Han er selvfølgelig ikke ung og låne mere, han er bare låne. Jo, men det kan da være noget af det, du siger, Carsten. Det er klart knægte på 12 år for 6 år siden. De har haft Schmeichel som deres forbillede, men så når de kommer i klubberne, vil de gerne stå i mål, og så den udvikling, de har haft, så er det ved at være der, de skal være der nu, ikke? Christian Keller. Fra Frederiksberg. Jeg synes, det er flot at komme tilbage af AGF efter 2-0. Med også de to omrokeringer, de måtte lave på grund af skader. Lidt skuffet over Vejles anden halvleg. Rødbæk. Igen. Han kan ikke gøre ret meget nede for linjen nu. Over Jan Sønksen. Lidt umarkeret, synes jeg. Og en mulighed. Der kommer. Flot klaret af Jakob Krag. Afslutningen fra Jesper Mikkelsen her. Pænt Vejlepres her i tillægsminutterne. Og Nielsen fascinerer godt. Og der er vinket for offside. Nu er Alex Nørlund her. Som konklusion på kampen kan man sige, at hver hold har haft sin halvleg. Og ingen af de to trænere kan være tilfreds med resultatet. Ej, ja, selvfølgelig Rudbæk på baggrund af udviklingen af kampen. Men tror jeg nok. Men et point kan de ikke rigtig bruge til. Nej, de så forfærdelig meget de to hold. Til gengæld, som man siger, Rudbæk kan gå ind og være tilfreds. Som du siger, med som kampen har udviklet sig, så er det flot at komme tilbage. Til gengæld så tror jeg ikke på, at Ole Friis er særligt glad. Men det får vi formentlig vidsthed for om en lille øjeblik, når vi stiller ned til interview med de to trænere, det er i hvert fald, hvad vi sådan planlægger at gøre. Og den store chance her til sidst, til Jesper Mikkelsen. Han kommer over. Han er faktisk kommet over på den gale side, så alligevel kommer han tilbage for den vippe uden om stangen. Det er godt til. Og er næsten lige ved at få smidt sig. Lidt for hurtigt, synes jeg, men når alligevel derude. Jakob Krag.
Og vi er klar nede på linjen med interview med de to trænere. Værsgo, Jeppe Horskjær. Peter Rudbæk, du sagde inden kampen, at det galt om at finde Vejles svage punkter og så udnytte dem. Synes du, du fandt dem her i anden halvleg? Ja, vi begynder at spille med den vildskab, man skal spille med. Jeg synes egentlig ikke, vi spiller en dårlig første halvleg. Jeg synes, at to måls overvægt til Vejle er klart i overkanten. Altså, det er godt sparket ind af Dan Jong, men han får ikke, det gør han ikke de næste 10 minutter i hvert fald. Og når vi snakker 10 minutter, så vil jeg godt have haft, at kampen havde varet 10 minutter mere. Ole Fritzen, I fører 2-0 ved pausen. Synes du, at dine spillere yder en professionel indsats i anden halvleg? Ja, vel synes jeg, de yder en professionel indsats. Vi lukker dem selv ind i kampen. Og jeg er ikke helt enig i, at det er det er overkanten 2-0 før pausen. Den her kamp, den skal vi bare lukke. Vi har jo også mulighederne i starten af anden halvleg. Men vi lukker dem selv ind i kampen ved at blive lidt usikre og gå tilbage på banen i stedet for at blive fremme. Er der nogen af jer, der kan være tilfreds med det her resultat? Jeg vil sige, at altså på baggrund af, at vi får to spillere skadet på den måde, som vi gør, og på baggrund af, at vi er bagud med 2-0, så er det moralsk tilfredsstillende, men vi laver mange fejl. Men altså, det har været bedre med 3, det synes Ole sikkert også. Og kan Vejle bruge resultatet til noget? Nej, vi bør have 3 point her, det synes jeg. Og jeg synes også, som kampen udvikler sig, så skal vi holde fast i den føring. Okay, tak skal I have. Vi skal tilbage til Værve. Ja, det skal vi, og imens så kan vi lige se målscoren Kenneth Christiansen lige sige tak for støtten til de medrejsende AGF-supporters, og de er garanteret også godt tilfredse med det, Kenneth Christiansen leverede i dag. Lad os prøve at se reduceringsmålet, som han leverede. Det faldt altså efter godt og vel 58 minutter spil. Meget sikker udnyttelse, men igen, lidt af en gave, Christian. Det er en fejl i Vejles høje forsvar, bliver spillet frit, lægger den over til Kenneth, der sparker den. Klokken rent ind. Nu kommer vi til at se et andet mål lige her om lidt. Der er der om en endnu større fejl end Vejle spiller. Og ham, der blev valgt som kampens bedste spiller af vores seere, det er Danny Jung. Ham er vi klar med nede på linjen nu. Danny Jung, det var ikke meget, vi så til dig i anden halvleg efter det gode mål i første. Nej, altså vi gør slet ikke, som vi aftaler i pausen. Det er det, jeg sagde. Jeg sagde det til dig i pausen, at det skulle ikke undre mig, at vi ikke koncentrerer os nok, fordi det sagde mig ikke, de kommer på 2-1, og så bliver de altså farlige, ikke? Fordi så øjner de chancen, mens vi skal bare lukke den allerede i første halvleg. Så kan man jo ikke bruge det til, så lige meget om jeg sparker den op i foran 5 gange, hvis den bliver 5-5, ikke? Og vi smider en 5-0 sejr væk. Så det er sagt mig lidt ked af, altså det må jeg indrømme, det er meget ked af. Men jeg kan fortælle dig, at du er blevet kåret som kampens spiller, hvis du kan bruge det til noget. Ja, altså selvfølgelig det der ros, og det er jeg da glad for, men ikke lige de næste 2 timer kan jeg ikke bruge det til noget, men synes du, I er ude i en professionel indsats i anden halvleg? Nej. Tak for det. Ja, i hvert fald kontant afregning for Dan Jung. Nej, kort og kontant. Ja, men han er jo sådan set også lidt ret, fordi, som vi også har sagt flere gange i anden halvleg, jeg synes ikke, at Vejle kunne være deres indsats bekendt i anden halvleg. Jeg synes, det var uengageret, uprofessionelt. Det var ligesom om, det var en torvepude, man førte 2-0. Har spillet ganske udmærket i første halvleg og går så helt i stå. Der sker oven i købet 2 forskellige ting for AGF. De er nødt til at ændre hele deres spilstil. Og så alligevel med simple midler med det fight, er det sgu lige før AGF godt kan vinde. Og udligningen til 2-2, det var faktisk en direkte årsag. Ja, den direkte årsag, det var en decideret fejl af en vejlenser, der smed bolden væk. Og efterfølgende kunne Bo Nielsen hætte Michael Nonbos udmærket indlæg ind. Men Nonbo fik jo simpelthen smidt bolden lige i fødderne der. Jamen, det er en vejspiller, der er forvaret til at sparke den langt væk, som er halvkæg, så den ryger hen til Nonby. Der var så lutsparkeren ind over, og Bo hætter den stille og roligt ind, ikke? Jeg synes, Fritzen kan ikke være tilfreds i så forholdsvis vigtig en kamp, fordi de har en mulighed her. De har 5 kampe tilbage, ikke? Havde de fået 3 point i dag, så var de røget op på en 5. plads og havde været 3 point efter den 4. plads, som det nu drejer sig om, for at komme med europæisk fodbold. Og vi kan vel i virkeligheden konstatere, at efter det uafgjorte facit her, Christian, så er sæsonen nærmest slut for de to hold. De har selvfølgelig indflydelse på måske topstriden, som de møder begge to nogle tophold. Altså det er jo helt klart, at AGF kommer ikke til at blande sig i noget, hverken i en nedrykningsmulighed eller i en mulighed for at komme mellem de 4 hold, der eventuelt kommer med europæisk fodbold. Men man kan godt stadigvæk, men det kræver så i hvert fald en noget mere engageret indsats, end den Vejle leverede her i anden halvleg. Er der stadigvæk 15 point at spille om, og der kan ske mange ting, fordi der er en stor mellemgruppe, som kan slå hinanden. Men jeg synes, Vejle, ja, jeg ved så ikke rigtig, hvad jeg skal sige. Jeg synes, at de sov. Og hvis man siger, at Ole Fritzens oplæg i hele kampen, som de fulgte rimelig godt i første halvleg ved at flytte sig og spille lidt fodbold, det ser vi slet ikke i anden halvleg.
Og det er jo i virkeligheden måske Vejles problem i en nødskal denne sæson, er det ikke? Altså, de har jo så mange gode fodboldspillere. Det har de altid haft, jo. Ja, men at få det til at fungere, du ved, at kæmpe igennem 90 minutter. Jo, man kan sige, problemet i de sidste par kampe har været, hvor Vejle har spillet rigtig godt fodbold i samtlige 90 minutter. Der har de så ikke haft en afslutter. Nu i dag har de fået Danny Young med, som selv med den lange pause, han har haft arbejdet utrolig godt og lavet et flot mål. Og også rimelig velfortjent, synes jeg, kampens bedste spiller. Ganske kort, hvis du var træner for AGF, og du har haft en målmand ved navn Jakob Krag, der er kommet ind og vikarieret for Lars Windfeldt og gjort det så godt, skulle han så egentlig ikke i virkeligheden have en chance mere, nu hvor sæsonen ikke har nu, så meget mere at byde på for AGF? Nu er det lidt svært for mig at sige, for jeg er ikke helt klar over, hvornår Lars Windfeldt vil stoppe. Men hvis Lars Windfeldt måske overvejer at stoppe hurtigt, så vil jeg da nok sige, så havde man en mulighed her. Og de næste fem kampe, uden at det vil koste noget, at spille sådan en ung mand ind, som måske fast målmand. Og det hele taget i dag, synes jeg, her i anden halvleg så vi mange unge AGF'ere levere varen. Ikke mindst, jeg synes, at Allan Borgvardt, han gik ind og satte sit præg på tingene. Han kom sådan nærmest ind ved hjælp af et lille tilfælde på grund af AGF's skadesituation, der altså blev forværret yderligere i aften. Og på den baggrund, meget flot, at de klarede 2-2 efter at være bagud med 0-2 her på Vejle Stadion. Christian og jeg, vi skal til at lukke af herfra, men vi skal lige vise, hvad vi har at byde på i den kommende tid på TV3.